mig, lille far. Hvorfor græder du? Jamen, nu flytter min lille pige snart hjemmefra. Og hun er jo næsten lige blevet født. Og jeg kommer så til at savne hende. Far, vi skal jo nok komme hjem og besøge dig rigtig tit. Tak. Okay, så tilspørger jeg dig, Dragen, nemlig, vil du have prinsesse Katrine, som hos dig står til din ægte hustru? Ja, jeg sværger. Vil du elske og ære hende, og leve med hende både i medgang og modgang? I vil lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer, som en ægte mand vil leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad. Ja. I så tilspørger jeg dig, prinsesse Katrine, vil du have Dragen Vemmelig, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham, og leve med ham både i medgang og modgang? I vil lykke Gud, den almægtige, vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad. Ja. Så giv hinanden hånd derpå. Efter de til forhånd har lovet og tilsagt hinanden, at vi leve sammen i ægteskab, og nu åbenbart bekræfter dette for Gud og for os, som er her til stede, og give hinanden hånd derpå, så forkynder jeg nu at være ægte folk, både for Gud og mennesker. Det skulle I vist ikke se. Ja, så sluttede eventyret lykkeligt, og alle er glade. Tak fordi I kommer så på. Oh
Ja, de har da som minimum fortjent nogle blomster, hva'? Nej. Kan vi lige få en kort klapsalve mere her? Må vi høre. I var forrygende gode i 9. klasse. Og I har alle sammen mindst lige så meget P-faktor som Bob og dragen Hvem. Og Hvem vandt jo som bekendt prinsessen. I var super gode, og der er måske nogle af jer, der har en helt anden karriereudsigt, end vi umiddelbart havde forestillet os. Det er jo fantastisk. Så vil Cecilia og Maja fra 9. klasse gerne sige noget. Vi vil gerne på vegne af 9. klasse takke vores forældre og søskende for at have hjulpet os med make-up, hår, kulisser og kostymer. Og det er vi rigtig glade for, at I har brugt så mange kræfter på at få lavet til os. Og derfor vil vi gerne have, at 9. klasses forældre lige rejser sig op, samt Emma Lillesø, Heidi Olsen og Sofie Duk. Lad os give dem en hånd. Og så vil vi også gerne takke vores 2 teknikere, Rasmus og Niels, for lyd og musik. I har været en kæmpe stor hjælp. Lad os give dem en hånd. Og sidst, men i hvert fald ikke mindst, vil vi gerne takke vores 2 instruktører, Maria Louise Vestergaard Vikkelsø Pedersen og Ida Krav. Mange tak for jeres meget store tålmodighed, som der har været lidt brug for en gang imellem. Og også for at have gjort det her muligt for os. Vi er så taknemmelige. Vi vil gerne bede jer 2 skønne unge piger om at komme herop. Giv dem en hånd. Giv dem lige en ekstra hånd. Det er fantastisk at være ansat på en skole, hvor sådan noget her det kan lade sig gøre. Vi har også en enkelt mere, der gerne vil sige lidt. Det er Gerda, vores bestyrelsesformand. God aften alle sammen. Jeg tror, I alle sammen har haft den samme oplevelse som mig. Det har været et kanon godt støtte. Jeg vil på bestyrelsens vegne sige tak til alle dem, der har hjulpet forældre og ikke mindst men skuespillerne. Skal vi ikke bede mig om at lave et lille ekstra nummer for os? Hey, Mr. Manero, could I talk to you for a second? Fine, yeah, fine, yeah. Don't forget this.
Jeg tager den her ned den her gang, så kan I få lov at kigge på skuespillerne. Så er der faktisk bare tilbage at sige, husk at hjælpe med at slæve stole op, og så må I ellers have en fortsat forrygende aften, og tak 9. klasse, det var fantastisk.